Hvordan startede du med at blive skuespiller og sanger? Oh, det er det er en lang historie, men jeg startede egentlig med øh, at danse. Øh, jeg dansede turneringsdans, øh, og så i forbindelse med, at øh, de skulle bruge nogle dansere til et øh, sådan sommerspil ude i Geografisk Have i Kolding, mm. så blev vi spurgt, om der var nogen af os, der ville ud og være dansere, og vi skulle bare danse vin og vals i sådan en festscene. Og det synes jeg det lyder spændende og sjovt, og det, det meldte jeg mig til. Og så fik jeg den vej sådan kontakt med amatørteaterne i Kolding, og fandt ud af, at der var noget, der hed Kolding Festspil, yeah. som var sådan et sommerspil, ligesom man har uh, Nyborg Voldspil. Mm -hmm. Så, så uh, meldte jeg mig til dem, og, og uh, fik allerede andet år end uh, en af rollerne, uh, som uh, Sigismund i Den Glade eller i Sommer i Tirol. Det er ham, der synger, man kan vel ikke gøre for, at man har charme. Og så var jeg sådan set hugt øh, mm. på det at spille teater og synge. Øh, og brugte så rigtig mange somre på at lave de her festspil. Øh, og så blev jeg faktisk i øh, 88 optaget på en øh, skuespillerskole i London. Mm -hmm. øh, samtidig med, at jeg øh, var startet på skuespillerskolen, skulle jeg så hjem og lave øh, Melodi Grand Prix. Øh, og det var 87 at jeg kom og startede på skuespillerskolen. Og i 88, skulle jeg med i Melodi Grand Prix. Og så kan man sige, så var der jo ligesom... Øh, så var karrieren i gang, fordi øh, selvom jeg ikke vandt Grand Prix i 88 med øh, Vi danser rock og rull, kan du huske den? Vi danser rock, danser rull. Okay. Ja, så, selvom, det ikke, selvom jeg ikke vandt, øh, jeg blev nummer 4, så blev det en landeplage, og det vil sige, at jeg skulle ud og lave koncerter, og så var jeg sådan set og blev færdig med skuespillerskolen og kom så med i en, en, en stor musical i London, der hedder Les Misérables. Og så øh, var der ingen vej tilbage, så, så skulle jeg øh, være Skuespiller og sanger, og det, det har jeg så været i 26 år. Ja, man kan ikke se det på mig, men jeg er man faktisk blevet 52. <laughs> <Yeah>. <laughs> så øh, det var en god start på karrieren, at få lov til at og, øh, prøve med ind i de helt store øh, roller i, i, øh, i den internationale musical-verden. Og det har jo så gjort, at jeg faktisk øh, siden har spillet rollen som Jean Valjean i øh, 10 forskellige lande verden over. Yeah. Jeg har spillet rollen øh, 1530 gange indtil nu. Det er mange. Hvad er forskellen på musicalstjerne og skuespiller? Ja, Man kan sige, at der... det at være skuespiller, det gør, at man skal træde ind i en karakter og spille en rolle. Og det er sådan set det samme i en musical. Men musicalen som, som teaterform har bare den ekstra øh, dimension, eller det ekstra lag, at man øh, også skal synge, samtidig med at man spiller skuespil. Og i mange tilfælde skal man også kunne danse. Øh, så man kan sige, at... at øh, de tre ting der med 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 sang og skuespil og dans var jo sådan set øh, de tre hovedinteresser, jeg havde. Jeg havde sunget rigtig meget øh, gennem hele min barndom. Jeg havde den der klassiske skuespiluddannelse fra fra Guildhall i London, hvor jeg var blevet uddannet som skuespiller. Øhm, og jeg havde danset øh, i 12 år så, ja. på, på sådan øh, højt plan turneringsdans. Så det var tre øh, interesser, jeg havde, som, som, som blev kombineret i musicalen, og derfor var det oplagt, at øh, at jeg skulle prøve at spille med i musicals. Hvordan er det optræde på scen i teater? Jamen det er en, øh, det er en stor oplevelse og en lille smule skræmmende, fordi man, øh, man kan sige, det, er når man, når, man, øh, når man, spiller på et teater, eller, eller for den sags skyld, når man øh, laver en koncert, så er der ikke plads til at have en dårlig dag. Fordi det er, ikke ligesom, øh, det er jo ikke det er ikke ligesom øh, film eller tv, hvor man øh, kan gå ind og lave det om. Når først musikken starter til så en, en musical-forestilling eller til en koncert, jamen, så kører toget, så skal man være på, og man skal være klar. Øhm, så det er, en, det er en stor udfordring rent øh, mentalt og fysisk, at være, øh, være helt klar til, til forestillingen eller koncerten, øh, når, når den starter. Mm. Øhm, og det er selvfølgelig noget, der, der, der kræver en, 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 et stort øh, mentalt overskud. Øh, til gengæld får man så øh, den store, store glæde, at når det lykkes, når man rammer rigtigt, øh, og man kan mærke, at man, øh, at man bevæger publikum, øh, så giver det en kæmpe tilfredsstillelse, fordi det er noget, der sker lige her nu. Det er det, der er det magiske ved, ved, ved teater øh, eller live-koncerter, at det er en stemning, man skaber sammen med publikum i det pågældende øjeblik. Øhm, og det kan ikke genskabes. Man kan se en DVD af, eller en, en optagelse af koncerten eller eller forestillingen bagefter, men det bliver aldrig det samme som at være der. Så, så, så det der med, at man, det, det er meget uhåndgribeligt og meget svært at, at, at holde fast i, fordi det opstår uh, en gang imellem, at der er de her vidunderlige uh, momenter, hvor man, man kan mærke, at, at man har hele publikum med, og der, der sker et eller andet, man går op i en... Det hele går op i en højere enhed, men man, man oplever den der magi. Og det sker ikke hver gang, men jo flere gange man kan få det til at ske, jo bedre. Og det har selvfølgelig noget at gøre med erfaring også, og øh, hvordan man forbereder sig, og hvor, hvordan man, man øh, går til arbejdet. Men, øh, men det er det magiske ved teater, øh, og ved optræderne at, at øh, når den der magi opstår, så, så findes der ikke noget bedre i hele verden. Hvornår skal du i gang med at spille musik og teater i Odense? Det er et godt spørgsmål, Karli. Jeg, øh, jeg elsker jo at spille teater, men, men jeg havde faktisk en lang periode, øh, hvor jeg spillede teater i næsten halvandet år i træk. Øh, først øh, mens jeg venter på Godot øh, på turné og på Folketeateret på Hippodromen i København, og så spillede jeg øh, Fregatten Jylland rundt på turné også øh, øh, rundt i Danmark. Øhm, og så gik jeg over, direkte over og lavede øh, min juleturné og så Lemse Rable øh, på Aarhus Teater. Så det var sådan halvandet år, hvor jeg spillede teater og, og lavede aftenarbejde næsten hele tiden. Og det er en lille smule hårdt for familien. Jeg har jo tre drenge øh, og en kone. Øh, og det er lidt hårdt for familien, at man skal være så meget væk hjemmefra om aftenen specielt, hvor børnene skal lægge i seng og der skal... Læse skonathistorier, og synge skolens og sådan noget. Det, det, det vil jeg gerne være med til også. Så jeg har faktisk besluttet mig, at, at der bliver en periode nu, øh, hvor jeg ikke spiller teater. Jeg har stadigvæk nogle koncerter, som, som jo mange gange ligger om aftenen, men, men det er det er, er i sig selv nok. Så jeg prøver at tage en periode, hvor jeg ikke spiller så meget teater, fordi det tager rigtig meget tid. Hvad, hvem er din yndlingsskuespiller? Hold da op, det er svært. Um Der er rigtig mange, jeg synes, der er fantastiske. Jeg kommer nok til at nævne nogle af de... Jeg kan ikke bare nævne en, for der er så mange, der har inspireret mig. Men mm. hvis jeg skal bare sådan slå ned på en af de helt store amerikanske skuespillere og filmskuespillere, og jo er det nu meget kendt fra tv også, mm. som jeg vil nævne, så er det Kevin Spacey. Fordi jeg har set Kevin Spacey i så mange forskellige roller, altså både i komedier og i meget alvorlige roller. Og den der fantastiske figur, han, han, han skaber nu i House of Cards-serien yeah. uh, som Frank Underwood. Uh, derudover er han en, en vidunderlig dygtig uh, paudist. Yeah. Hvad er der måske ikke er så mange, der ved, men han, han er fantastisk god til at, til at paudere eller efterligne yeah. folk. Uh, yeah. Jeg synes, uh, Kevin Spacey er, er, er en vidunderlig skuespiller. Hvad er din yndlingsfilm? Ja, det er så ikke en med Kevin Spacey, det kunne det godt have været, men jeg sværmer meget for de der øh, store, episke fortællinger, øh, og gerne med, med bibelsk indhold. Og den, jeg altid nævner som en yndlingsfilm, øh, det er den store, øh, episke film, der hedder Ben Hur, med Charlton Heston øh, i den store rolle. Øh, og jeg tror, jeg har set den 20 gange. Uh, og ja, ja, der, der er bare et eller andet den film, som, som, som uh, rammer mig hver eneste gang. Mm. Uh, jeg synes, Charlton Hester er vidunderlig uh, i rollen, og så er det bare en fantastisk historie. Hvem er din store idol af musikere? Åh, uh, der, igen, der er der rigtig mange, jeg kunne nævne, fordi der er så mange, uh, jeg er blevet inspireret af. De store uh, mandlige sangstemmer, uh, Elvis Presley selvfølgelig, uh, Frank Sinatra... Mm. Uh, jeg vil nok sige, at hvis jeg skulle igen, hvis jeg skal nævne en øh, sanger, så, så, så kommer det, eller musiker, så kommer det til at... Hvis du siger musiker, så, så er jeg nødt til at sige Stevie Wonder. Øhm, fordi han er både af musiker og sanger og sangskriver og producer. Og, øh, han er nok den, der har inspireret mig mest. Øh, Stevie Wonder. Fordi han, han, øh, han øh, også igen, kan man sige, øh, har vist, at et øh, handicap, han er jo, øh, han er jo blind, et handicap kan ikke nødvendigvis behøver at være nogen hindring. Um, han har sit helt eget musikalske univers, og jeg har set ham live uh, på scenen uh, fire gange, fem gange tror jeg faktisk nu. Um, og han er fantastisk hver eneste gang. Så, uh, og lige på en, en meget tæt anden plads, der, der vil jeg vælge Tom Jones, og det er udelukkende på grund af hans fantastiske stemme. Han er ikke så meget musiker, men han er musikalsk, og han har en fantastisk stemme. Øh, som jeg har lyttet rigtig meget til, men, men øh, skulle jeg vælge en af, af de to, så bliver det Steve Wonder. Ja, jeg kan jo godt lide Steve Wonder og Tom Jones. De er fantastiske. Hvad er dit livret af mad? Jamen, det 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 er det er ikke så svært, fordi jeg, jeg, jeg har sådan en øh, jeg har sådan en forkærlighed for øh, sammenkogte retter. Gryderetter. Uh, og sådan en yndlingsgryderet, uh, det er sådan en, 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 en rigtig god, uh, så sådan, som så min mor lavede den, ikke? Yeah. Med, uh, med lidt uh, oksemørbrad og en masse champignon og cocktailpølser og, og så flødesovs. Altså sådan en, en, rigtig god, uh, og så med løseris til. Altså det, det, det er, det er, så, så, kan de tage alle deres tornadoer og, og, fine rødvin. Uh, kan jeg bare få sådan en, en uh, gryderet med et glas øl til, så, så, er jeg, jeg lykkelig. Vil du stadigvæk blive ved med at optræde inden for teater og musik? Ja, der er ingen tvivl om, at øh, jeg, jeg, er, øh, jeg er landet på den rigtige hylde. Jeg er hugt. Jeg er musiker og sanger og skuespiller øh, om en hals. Jeg, jeg elsker øh, det, jeg laver. Jeg øh, glæder mig hver eneste gang, jeg skal ud og synge og spille teater. Øh, og det er virkeligheden, kan man sige. Det, jeg drømte om, da jeg var, var, var yngre. og få lov til at, at at lave det her som, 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 som et arbejde. Når man har noget, man, man elsker så højt, og så får lov til at, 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 at gøre det til sit arbejde. Og mm. stå op hver eneste morgen og glæde sig til, det, man skal. Jeg sidder her og nyder at blive interviewet af dig, men yeah. ja, jeg ved også, at okay. om, om et par timer, så skal jeg stå... Tak skal du om et par timer skal jeg stå uh, i, i Bones og spille med, med, med mine, mine legekammerater i Stier og vennerne. Yeah. Uh, de gamle bamse hvor vi skal ud og lave en hyldest for Flemming Bamse Jørgensen. Yeah. Det glæder jeg mig helt vildt til. Så jeg er en af de, øh, de øh, heldige kartofler, der har fået lov til at gøre min hobby til mit arbejde. Det, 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 det nyder jeg det værste af hver eneste dag. Så der er ingen tvivl om, jeg fortsætter lige så længe, jeg får lov. Øh, hvordan ser fremtiden ud for dig? Ja, som jeg nævnte før, den allernærmeste fremtid er, at jeg skal ud og spille i bogen som jeg stiger vennerne i aften. Ja. Øhm, <laughs> og så og det skal jeg igen på lørdag i Jøring, tror jeg, der er rigtig mange jobs her i, i løbet af de næste par måneder med med og vennerne og øh, så til sommer skal jeg ned og cykle tre øh, dage i Alberne. Ja. Så jeg er gået i skarp cykeltræning også. Ja. Øh, det er nu ikke noget meget, det, det er en velgørenhedsorganisation, jeg, skleroseforeningen jeg skal støtte. Ja. Og så øh, til efteråret øh, september oktober skal jeg på turné med øh, med øh, med min Forjax venner, Kjell Heiker, Jesper Asholt og Jesper, Jesper Lomand, hvor vi skal ud og lave en ny øh, forskningsrække der hedder Forjax for altid. <coughs> så der bliver der juleturnéen yeah. vores 21. år i træk hvor vi skal lave juleturné yeah. uh, skal jeg rundt og lave 28 koncerter uh, rundt om i landet her til december yeah. november-december og uh, så ved jeg ikke hvad der sker i 16 det må okay. tiden vise men, uh, okay. Okay. men da, der er travlt resten af året her i hvert fald okay, Stig. mange tak for fantastisk bedste interview Stig Rossen selv tak Carly, det var en fornøjelse velbekomme